Hvis man følger mig på Instagram, og det er Hello Niklas, hvis man ikke gør, så ved man også, at jeg i øjeblikket er en del af teamet bag Edit 24, som er en skolefilmskonkurrence her på Fyn. Jeg er en del af juryen i år. Men mens jeg har siddet der og set nogle af alle de sjove og nogle gange lidt skøre film, som de her unge mennesker laver fra 4. til 7. klasse, så kan jeg ikke lade være med at tænke tilbage på den gang, jeg selv var med i en skolefilmskonkurrence, nemlig nærmere bestemt Svendborgs Skolefilmfestival for 8. klasser. Og jeg har egentlig længe tænkt, at det kunne da være meget sjovt at lave en video omkring, fordi jeg faktisk stadigvæk har alle klippene fra dengang. Jeg har været lidt i tvivl om, hvordan jeg vil lave videoen. Så nu bliver det bare sådan lidt en sådan skud for hoften fortælling, fordi at jeg kan da alligevel huske lidt fra dengang. Jeg ved egentlig ikke rigtigt, om det eksisterer i så mange andre byer, men her i Svendborg i hvert fald, der er der en skolefilmfestival, som de fleste skoler, så vidt jeg ved, er en del af, og det er så for 8. klasser. Jeg gik selv i 8. klasse tilbage i 2012, så det var der, jeg var med. Jeg husker det som, at vi ligesom sådan til at starte med skulle vælge, hvad for nogle grupper vi skulle være i. Så skulle vi se nogle film. Jeg mener, vi så Ondskabens Hotel. Og muligvis en anden film også, eller nogle andre film, for ligesom at få en idé om, hvad film er. Det var ikke fordi, vi som sådan fik filmundervisning. Sådan husker jeg det i hvert fald ikke. Men vi fik da lidt viden omkring, hvordan man skulle lave film. Måske også lige værd at nævne her, at det er sådan, så at sådan var det i hvert fald dengang, at Svendborg Skolefilmfestival havde ligesom sådan et tema, du skulle følge, og i 2012, der vil du enten skulle lave en gyser eller en komedie, deraf Ondskabens Hotel. På min skole i hvert fald, der var det sådan, at vi fik lov til selv at sætte vores hold, og jeg kan huske, at det var lavet på den måde, så at det var ligesom sådan min klasse og vores parallelklasse, der ligesom arbejdede sammen, og så skulle vi så sende 2 film hver, fordi det var jo sådan, så at alle skulle lave film, men man kunne ikke sende alle filmene til den her selve filmfestival, så der skulle ligesom sendes 2 film afsted til selve skolefilmfestivalen. Jeg vil ikke sige, at min gruppe var sådan os, der var tilbage uden en gruppe, men det var måske lidt det var. Min gruppe bestod udover mig selv af en, der hed Rasmus, en, der hed Martin, som var inden fra parallelklassen af, og så en, der hed Erik, som desværre ikke er blandt os længere, og ja, det vil være synd at sige, at vi var de populære drenge i klassen. Det var vi ikke, men folk vidste da godt, hvem vi var. Det kommer vi tilbage til senere. Det her, det er... Halløj. Rasmus, hej! Ja, det er Rasmus. What up, people? Det er Martin, og det er Erik. Og det her, det er filmuge dag 1. Vi kan ikke få 4 mennesker med på en gang. Det kan vi åbenbart. Det ligger tilbage. Martin, han har været en god instruktør. Ja, det er mit job som producer. Producer og instruktør. Jeg kan egentlig ikke huske så meget om, hvordan at vi sådan rigtig gik i gang med at arbejde med filmen. Jeg ved fra nogle af de gamle klip, jeg har, at vi fik nogle storyboard sheets, som vi kunne sidde og arbejde med. Men jeg mener ikke, at det var noget, vi sådan tog super seriøst. Man tror altid, at gyser, det er sådan en nem genre at lave, men at lave en god gyser, en autentisk gyser, det er så svært, end man lige skulle tro. Især når man er i 8. klasse og ikke rigtig har prøvet at lave film før. Selvom jeg selvfølgelig bildte mig selv og hele min gruppe ind, at vi skulle nok styre det shit, fordi jeg havde jo erfaring med videoproduktion. Lidt noget andet at lave film, men lad nu det ligge. Men jeg kan ikke huske, hvem der kom på ideen. Jeg tror ikke, det var mig. Fordi jeg synes ikke, at det er sådan en typisk Niklas-film, heller ikke på det tidspunkt. Så jeg tror ikke, det var min idé, men plotten i den her fantastiske lille gyserfilm, vi valgte at lave, som endte med at hedde Drab uden tøven i øvrigt. Fantastisk navn, der ikke rigtig beskriver noget som helst. Plottet var basically, at der var den her unge dreng, som blev spillet af mig, som blev mobbet i skolen. Måske lidt en self-insert karakter. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Som en hver god horror-kliché, så vælger den triste dreng selvfølgelig at gå sig en tur ude i skoven, efter at han er blevet mobbet hele skoledagen lang. Og her, der møder han så en mystisk skikkelse. I et forsøg på at råbe om hjælp, der vælger vores hovedkarakter at ringe til en af dem, der har mobbet ham tidligere på dagen. Hvilket jeg ikke rigtig kan forstå, hvad vi tænkte med det, men vi havde nok bare ikke rigtig andre karakterer end dem, vi nu engang spillede. Vi var alle sammen på kamera og bag kameraet på et eller andet tidspunkt i løbet af den her film. Så det var nok bare fordi, vi ikke rigtig havde andre karakterer at gøre godt med. Men faktum er, mobberoffer ringer til mobber, siger, kom og
hjælp mig, der er en eller anden mand, der forfølger mig ude i den her skov her. Mobber forstår ikke, hvad der sker. Mobbeofferet taber telefonen i nok det dårligste forsøg på at lade, som om man taber en telefon, jeg nogensinde har set. Hvorefter man så som publikum går ud fra, at han er blevet slået ihjel, på grund af de fantastiske lydeffekter, vi valgte at lave. Dagen efter sidder de to mobber og snakker sammen og tænker, jamen, han har ikke været i skole i dag, hvor er han? Og lige pludselig kommer den ene i tanke om, at det var vist noget med, at han ringede til mig i går. Så endnu en gang i bedste horror-kliché, så vælger de to mobber selvfølgelig at tage ud til den her skov for at finde ud af, hvad der er sket. Og efter den første mobber er blevet slået ihjel, så stifter vi så bekendtskab med vores killer i den her film. Og apropos killer, mit batteri er ved at dø i det her kamera, så jeg vender tilbage om et øjeblik. Så fik kameraet ny batteri, og vi er sørme også nået til klimakset af selveste drab uden tøven her. Vi stifter bekendtskab med vores killer, og det bliver afsløret gennem et flashback, at det var mobbeofferet selv, der ønskede at blive slået ihjel, fordi han simpelthen ikke kunne klare tilværelsen mere. Dybt, i sandhed meget dybt. Hvorefter mobberen selvfølgelig tager det naturlige valg, som er at sige, at han kan ikke tilgive sig selv, så lad da bare killeren slå ham ihjel også, og filmen slutter her. Hvis man tænker, der er måske nogle små plot holes og nogle ting i filmen, som man tænker, det giver ikke rigtig mening, så bare roligt, det har jeg selv opdaget. Men dengang synes vi jo, at det var et mesterværk. Jeg kan huske, vi havde en tilknyttet på skolen, der ligesom vidste noget om film, som skulle hjælpe os med vores produktion her. Og jeg kan huske, at jeg personligt var så stolt over det faktum, at hvordan jeg havde set alle mine andre klassekammerater, de havde ligesom fået nogle forskellige noter og nogle ting, de ligesom skulle ud og skyde om. Der var nærmest ikke nogen noter til vores film. Jeg var jo også så præsentøs, at mens de andre de lånte kameraer på skolen for at filme det, så filmede jeg selvfølgelig det hele med mit eget udstyr, fordi at så noget havde jeg jo. Vi er faktisk færdige nu, fuldstændig færdige med alt, der skal optages, forhåbentlig. Og ja, vi vil bare sådan lige evaluere, hvordan det er gået med alt det her. Det her det er faktisk optaget 2 uger efter, hvornår vi originalt optog, men vi havde bare brug for noget ekstra scener. Så det, jeg mangler nu, det er at få redigeret de sidste ting. Nu skal vi til Hollywood. Uanset hvem der har arbejdet hårdest, så er jeg sikker på, at det her det er den bedste gruppe. Ja, jeg synes, det har været en virkelig fantastisk uge. Og som om det ikke var nok, en af de ting, som jeg synes, der er sjovest at sådan tænke tilbage på, det var det faktum, at det videokamera, som jeg havde, det havde overhovedet ikke en særlig fantastisk mikrofon i sig. Så det var ikke, fordi man sådan særlig godt kunne høre de her replikker, jeg har lyst til at sige, vi havde skrevet, men jeg tror ikke, de nogensinde blev skrevet ned nogen steder. Man kunne ikke høre det særlig godt, men så fik vi simpelthen den geniale idé, at vi skulle da dobbe vores stemmer, præcis ligesom man gør i en rigtig film, bare med den low-budget mikrofon, jeg nu engang havde på det tidspunkt. Jeg vil faktisk sige til vores credit, det er nok noget af det, der sådan fungerer allerbedst i den her film. Vi har faktisk formået at lave den her dubbing relativt sådan godt til det punkt, hvor du ikke rigtig lægger mærke til det. Men vi fik lavet vores film, og vi nåede jo selvfølgelig til det store øjeblik, hvor vi skulle finde ud af, hvem går videre. Vi havde sådan en filmaften på skolen, hvor vi skulle se alle filmene fra min klasse og parallelklassen selvfølgelig. Og så skulle der så, som sagt, gå de her 2 film videre. Og jeg kan huske, at jeg havde en stor diskussions-væddemål, hvad man nu vil kalde det med en af mine venner. Fordi at han var så sikker på, at han og hans gruppe havde da den bedste film. Og jeg mente jo selvfølgelig, at det var os, der havde den bedste film. Og ja, nu måtte vi jo se, hvem der gik videre. Og tror I så ikke, at det der skete, det var, at hans gruppe og min gruppe gik videre. Men så kommer vi jo selvfølgelig til det hele handlede om, selve Svendborg Skolefilmfestival. Og det her, det var jo selvfølgelig et kæmpe øjeblik for mig. Altså, der var alt, hvad der skulle til. Der var røde løber, der var kæmpe fest, der var mulighed for at komme ind og se noget, man havde lavet på den store skærm, på det store lærred. Det føles virkelig som om, I've made it. Altså, vi er virkelig i sådan orkanens øje her på et tidspunkt som teenager, hvor jeg bare var sikker på, at jeg var jo den næste store stjerne. Det var bare et spørgsmål om tid, før at min YouTube-kanal blev den næste store Minecraft YouTube-kanal, eller whatever. Så jeg lappede selvfølgelig det hele i mig. Det var en stor dag for mit vedkommende. Til gengæld så bliver vi lige nødt til at adressere det faktum, at mens alle andre var fint klædt i tøjet i deres stiveste pus, højst sandsynligt deres tøj fra da de blev konfirmeret, så dukkede jeg op i en turkis bluse med en rainbow dash rundt om halsen.
Så I behøver ikke længere at spørge, om jeg var en af de populære drenge i klassen, fordi den tror jeg, I har regnet ud nu. Men vi kom jo så ind, og vi så de her film her, og jeg var da selvfølgelig rimelig confident om, vi skulle nok få en eller anden pris med hjem. Jeg tror endda inde i mit hoved, at jeg var sådan lidt begyndt at tænke sådan takketale. Det kunne i hvert fald ligne mig. Men så kom vi jo selvfølgelig til det, prisuddelingen, og jeg kunne godt prøve at trække spændingen, så I kunne sidde og tænke, ej, vandt han mon egentlig noget, men det gjorde han ikke. Der var nogle forskellige priser. Der var en bedste skuespil, bedste film, muligvis en bedste teknik. Jeg kan faktisk ikke huske det, det er jo ved at være en del år siden. Og så var der ligesom en publikumspris, hvor alle i salen, de var med til at stemme om, hvem skulle vinde den. Publikumsprisen havde nok været den, hvor der havde været størst chance for, at vi kunne have vundet den, hvis det var. Fordi at både mig, der var sådan en unapologetic YouTuber, som alle kendte og lavede lidt grin med, fordi jeg lavede de her random videoer. Men der var også min ven Erik her, som også lidt var kendt som sådan en bare lidt mærkelig karakter på tværs af sådan skoler. Altså det var virkelig et ensemble cast af 2 personer, som var kendt ikke bare på vores skole, men på andre skoler i Svendborg. Så vi kunne godt have taget den. Og jeg fandt jo også ud af efterfølgende, takket være min daværende dansklærer, at vi kom faktisk på en anden plads i den her publikumsafstemning. Hun har været med til at tælle stemmerne op, og vi var kun nogle få stemmer fra faktisk at have vundet publikumsprisen. Så deraf den lille clickbait-titel heroppe. Jeg vil sige, set i bagspejl, så er jeg på en eller anden måde meget glad for, at vi ikke fik den publikumspris, fordi jeg tror ikke, mit ego havde overlevet det. Jeg tror kun, jeg havde været mere irriterende at være sammen med efterfølgende, hvis jeg havde vundet sådan en publikumspris. Så jeg tror, det er meget godt. Jeg vil også sige, nu når jeg selv har prøvet at være jurymedlem, og ligesom har fundet ud af nogle af de kriterier, man bruger til at dømme sådan nogle skolefilm her. Havde jeg siddet som jurymedlem og have fået en film som Drab uden tøven, jeg havde heller ikke ladet den vinde. Jeg tror, at dengang ville jeg måske argumentere for, at jamen, der var da i det mindste god filmteknik, men nu har jeg jo set den igen her, efter jeg er blevet voksen, og der er ikke meget at råbe hurra om. Altså, der er mange kontinuitetsfejl, der er et meget dårligt forsøg på color grading. Og der er den her ene scene, som jeg altid tænker på, fordi jeg ved, at jeg heller ikke var tilfreds med den dengang, som er den her lidt længere transportscene, som jeg synes var for lang. Det var den nok ikke. Jeg skulle nok bare have ladet den blive, som den var. Altså, man skal jo bygge noget suspense op. Det er jo det, som gyserfilm handler om. Det er færdigt, jeg ikke en ski af dengang. Så jeg valgte ligesom sådan at choppe den op i bidder, og det ser helt vildt dumt ud, og det vil jeg sige, hvis det var mig, der sad med sådan en film som jurymedlem, så ville jeg nok tænke, at det ville være nok til ligesom at sige, at den kan ikke vinde noget, så skuespillet var heller ikke i top, så der kunne vi heller ikke have fået en pris. Men hey, det var sjovt at være med i. Det er vel trods alt det vigtigste. Selvfølgelig var jeg da lidt skuffet dengang over, at det ikke blev til nogen pris, men den dag i dag ser jeg jo stadigvæk tilbage på det som en mega fed tid, og det var mega fedt at være med i det, og bare det, man kunne få lov til at bruge noget tid i skolen på at lave film, som jo var noget, jeg var mega passioneret omkring på det tidspunkt. Det var jo som sådan den første kortfilm, jeg lavede. Som en teenager, der var enormt videointeresseret. I en tid, hvor det ikke rigtig var noget, man brugte så meget tid på. Nu til dags, der er film og mobilfilm og alt sådan noget jo en meget større del af den kulturelle rygsæk og af folkeskolerne generelt. Det var det jo slet ikke dengang, så det var jo fedt at få lov til at nørde med det i en uge. Og det kan godt være, at jeg ikke er blevet den der store verdensstjerne, som jeg regnede med dengang. Men det er jo sjovt at se, hvor man er nået efterfølgende. Eller bare tænke på en af de faktum, at en af dem, der sad i juryen til Svendborg Skolefilmfestival tilbage i 2012, det er jo min nu tidligere mediefagslærer Michael, som er grunden til, at jeg er med i Edit 24 i år, som på rigtig mange måder er grunden til meget af det filmarbejde, jeg har lavet siden da. Siden jeg lavede Drab uden tøven, har jeg jo som bekendt lavet mange forskellige ting. Jeg har lavet nogle forskellige kortfilm og pilotprojekter. Jeg har undervist i film, og ja, så har jeg jo så prøvet at stå på den anden side af lærredet. Og være ham, der siger, at vinderen af bedste film til Edit 24 og få lov til at give diplomen til de her vindere. Og jeg tror, Niklas i 8. klasse vil være enormt stolt og enormt imponeret over, hvad jeg egentlig har opnået siden da. Jeg tror, han ville synes, det var så sejt, at jeg har fået lov til at selv stå op på en scene og præsentere en pris. Nu mangler jeg sådan set egentlig bare at sidde i juryen til Svendborg Skolefilmfestival. Jeg har aldrig forsøgt at komme ind i varmen der. Jeg har lavet en video for Svendborg Skolefilmfestival for nogle år siden, men jeg har ikke prøvet at være i juryen endnu.
Måske det skulle være mit næste projekt. Men det var sådan lidt om dengang jeg var med i Svendborg Skolefilmfestival. Jeg synes det var meget sjovt at sidde og snakke lidt om det. Der kommer selvfølgelig en vlog senere her på kanalen, hvor I kommer lidt mere bag om Edit 24. Men for nu vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, det var sjovt for jer at gå ned ad en lille memory lane med mig. Og jeg tror også, det bliver meget sjovt at sidde og klippe den her video og putte nogle clips ind fra dengang, vi optog vores film. Tak fordi I så med. Giv den et like, hvis I kunne lide den. Abonner for flere videoer for mig. Og så ses vi forhåbentlig snart igen. Ha' det godt.